Det er der blevet tid til Sportsmagasinet. Velkommen til. Min gæst i denne her uge, ja, det er en, som har virkelig levet sit liv inden for håndboldsporten. Hun har spillet et hav af ligakampe, og så har hun også spillet 54 landskampe. Og nu er hun håndboldekspert på TV2 og også ansat ved administrationen i GOG. Velkommen til, Trine Nielsen. Mange tak. Hvor starter dit håndboldliv henne? Jamen, det starter jo nærmest inden jeg kom til, fordi begge mine forældre er sindssygt aktive i den forening, der er i nærheden af hvor vi bor, oppe i Hjortøj, oppe på nord for Aarhus. Og min storebror var allerede lige så stille begyndt at trille ind i hallerne, da jeg blev født. Og det var jo helt naturligt, at når de var nede og trænede de her små krudtuller, så lå jeg bare med i en eller anden lift dernede. Så jeg er jo født og opvokset i en håndboldhal i Hjortøj. Så det var meget naturligt. Så det var noget med lige så snart, der var pause i en kamp, eller mellem to kampe, så var det inde på banen og spille bold? Jamen, jeg tror, at jeg ligesom alle andre på det tidspunkt, der var krig om at få så meget tid i hallen som muligt. Så de dage, hvor vi havde almindelig træning, der var bare træning. Så gik man fra fodbold til håndbold og havde mudder på knæene og så ind og træne håndbold. Og så når der var weekend, jamen, så tog man nærmest ned fredag og kom hjem igen søndag. Og hver gang der var kamp, så sad vi ude og hæppede på de store stjerner, vi havde i klubben dengang. Og så glædede vi os egentlig bare til hornet. Det lød, så vi kunne få lov til at komme ind og løbe og lege ind på banen, og så galt det om at være dem, der kom først ind til målet. Fordi vi var også i krig med nogle af de store, blandt andet min storebrors hold. Så jeg er ultimativt et halvbarn. Ja. Din storebror, det er jo Jesper Jensen, som er cheftræner i Team Esbjerg, som nu er udnævnt som landstræner for kvinderne. Var I så meget tæt omkring hinanden, I to søskende, som håndboldspillere? Nej, det var vi sgu egentlig ikke. Jeg tror bare, jeg var den irriterende lille søster. Det var jeg både i skolegården og nede i hallen. Han havde jo sit håndboldhold, og jeg havde mit. Og vi har jo altid, altså, jeg har altid vidst, at hvis det gik for langt, så passer han på mig. Og jeg har jo været, tror jeg nok, han ville kalde mig møgprovokerende, fordi jeg havde jo travlt med at være både efter ham og hans kammerater. Men vi har altid holdt øje med hinanden, og vi har altid passet på hinanden, men vi har ikke hængt sammen ved hoften eller noget som helst. Men jeg så da rigtig, rigtig mange af hans kampe, og han har også set rigtig mange af mine, men uden at det var sådan noget, at vi skulle eller noget som helst. Det var jo en naturlig ting, at vi var i hallen. Men vi havde styr på, hvor hinanden var, både fordi så kunne jeg være lidt irriterende, og han kunne tryne mig en lille smule, men gik det over stregen, så vidste jeg godt, at han havde min ryg, og det ved jeg stadigvæk, han har. Altså, da du var lille, du var meget aktiv. Du spillede håndbold, fodbold, badminton, svømning. Hvordan kunne du nå alt det? Jamen prøv efter, vi havde jo ikke så travlt. Jeg passede min skole, men ikke mere end, at når der var nogen, der sagde, at jeg skulle lave en lektie, så gjorde jeg det, og når jeg kunne springe over, så gjorde jeg også det. Mm. Jeg ville bare helst lave det, og jeg er opvokset i en familie, hvor man er aktiv. Og det foregik ud i foreningslivet, og det er jeg kæmpestor fan af. Jeg er kæmpestor fan af, at man laver så meget som muligt, så forskelligt som muligt. Jeg synes jo ikke, de skal ensbores, de her børn. Lige så vel som jeg ikke blev det. Jeg fik lov til at prøve tingene af, og når det pludselig blev for meget, fordi jeg synes, jeg både skulle gå til svømning og badminton og fodbold og håndbold på samme tid, jamen ja. så fik jeg pænt at vide mine forældre, at nu skulle jeg til at prioritere. Og så måtte jeg vælge én ting fra, og da jeg havde gjort det, så gik der lidt tid, så måtte jeg vælge én ting mere fra, og så gik det sin naturlige gang. Altså, jeg har hele tiden vidst, at håndbold var det, jeg gerne ville, fordi det var for det første det, jeg synes, det var sjovest, men også, der er heller ingen tvivl om, at det var nok også der, jeg var bedst, og det er nok også derfor, jeg synes, det var sjovest, men det var også der, jeg havde den klart bedste omgangskreds. Jeg har rigtig, rigtig mange veninder fra håndboldsporten, og også nogle af dem tilbage, som jeg spillede med, fra jeg har spillet, siden jeg var 8-10 år gammel. Så for mig har det været vigtigt at have lavet alle de der andre ting, fordi det har gjort, at jeg hele mit liv har været sindssygt sulten på håndbold. Men det skal du også sige, du klarede det også godt i fodbold, var på nogle udvalgte hold. Ja, og det var sjovt. Altså jeg ved ikke, om det var fodboldevnerne, der gjorde det, eller om det var det her vinderinstinkt, jeg måske har haft hele tiden, og den her kompromisløshed, jeg har i mit spil, det havde jeg også i fodbold. Og så ville det måske lyde mærkeligt for nogle af dem, der kalder mig for håndboldsporten, men i fodbold, der var jeg faktisk ret god til at løbe, så jeg spillede midtbane, så jeg havde et relativt stort løbepensum. Og det ved jeg, at der er nogle af mine håndboldkollegaer, der ville dø af grin over, fordi jeg som håndboldspiller hader jeg at løbe, og det gør jeg for den sags skyld også stadigvæk. Men, men da jeg var barn, der var jeg relativt stærk på det punkt, og det gav mig nogle fordele fodboldmæssigt. Men da jeg ramte de der 14-15 år og pludselig skulle vælge mellem at ikke bare at lege håndbold og ikke bare lege fodbold, jamen, og skulle vælge, jamen, vil du med på det udvalgte hold på håndbold eller på det udvalgte hold i fodbold, jamen, der var jeg slet ikke i tvivl, fordi at jeg både følte, at jeg var bedst i håndbold, men også fordi, at det var den sport, jeg hele tiden har brændt for.
Og så er du fokus på håndbold, og du blev også forholdsvis hurtigt udtaget til ungdomslandsholdet forud for et OL. Ja, og det var stort, og jeg kan huske det, fordi at det var sådan noget med, at vi fik en indkaldelse. På det tidspunkt, der spillede jeg i en kreds, hvor der hed, altså kredshold, det fandtes ikke, fordi det havde prioriteret man ikke i Aarhus-kredsen. Så vi havde ikke været på sådan nogle foregående hold. Der var noget jysk hold og sådan noget, vi blev udtaget til. Og pludselig fik jeg en indkaldelse til det her OL, og det var kæmpestort, for den kom fra DHF af, og vi skulle til England og spille, og vi fik en kasse med tøj, og det var kæmpestort. Og jeg kan huske, at jeg tror, det var 4 uger inden vi skulle afsted, havde nogle knæproblemer og blev kaldt ind, og fik at vide af landsholdslæge på det tidspunkt, at hvis jeg valgte at tage afsted til det her OL i England, jamen så risikoen for, at mit korsbånd ville springe, var alt for stor. Så jeg blev faktisk bedt om at blive hjemme, og med hele min verden støttede i grus, fordi jeg troede, at altså, det var min ultimative nedtur håndboldmæssigt. Der kom så et par stykker sidenhen, som var lidt større end det, men lige der som 15-årig, der bræste alle mine drømme, fordi jeg ikke kom med til det OL. Men heldigvis så kom jeg med omkring holdet og blev en fast del af det efterfølgende, og rigtig, rigtig mange gode år inden for DHF. Ja, VM i Kina, det er vel også noget, du ikke sådan lige glemmer? Ja, nej, også fordi vi var totalt underdogs. Altså det her ungdoms-VM, vi blev sendt sådan lidt afsted. Vi havde misset noget EM inden da, og vi var sådan lidt det sorte forår i DHF, og så fik vi nærmest sådan at vide, okay, I får lov at komme afsted, men der er ikke nogen, der regner. Vi kom jo i slipstrømmen af den her årgang med Katrine Fruelund og Mariette Møller og alle de her, som bare havde vundet altså alle de mesterskaber, de havde rørt ved på ungdomssiden. Og så kom vi, og vi havde ikke vundet en skid. Og så fik vi lov at tage afsted, og så endte vi med at tage en bronzemedalje med der nedefra, og det var rigtig, rigtig fedt. Og det var jo den første sådan internationale oplevelse, jeg havde med et medaljesæt. Det var en rigtig, rigtig god medalje at tage med hjem. Vi vender senere i udsendelsen tilbage til landsholdet, når du kommer på det rigtige A-landshold. Vi skal tilbage til klubhåndbolden. Da du sådan er fremme, at du har succes der som 18-19-årig, det er vel Brabrand, det ligesom starter ved? Ja, altså jeg vil sige sådan, jeg var jo i år til EU, og allerede dengang, der kunne man godt se, og der var flere, der var henne ved mig og sige, jamen det skal nok, og det bliver skide godt. Jeg har jo en kæmpe stor fordel i venstre hånd, og så er der nogen, der vil mene, at så skal man ikke nær så meget, som man skal som højre hånd, og det er der sgu nok noget sandhed i, fordi der ikke er så mange af os. Men jeg spillede godt på det tidspunkt, og jeg scorede rigtig, rigtig mange mål, og jeg havde kæmpe vindermentalitet, og jeg var en hystade ud over alle grænser, så jeg ville bare fremad i verden. Og jeg var kompromisløs, så jeg havde jo et hav af skader, men så jo bort fra dem og spillede videre. Folk ville gerne have, at jeg spillede videre, fordi de ville også gerne vinde, og det var jeg en stor del af på det tidspunkt. Så der skete rigtig, rigtig mange ting, og det var sgu ikke alle valgene, der var lige fornuftige. Men det gjorde, at jeg har fået sindssygt mange gode oplevelser sidenhen. Så min tid i Brabrand var rigtig, rigtig god, fordi jeg stiftede bekendtskab med voksne mennesker for første gang. Pludselig så kom jeg jo som ungdomsspiller og skulle spille sammen med nogen, der stod et helt andet sted i livet. Og det var rigtig, rigtig sund læring, og der var der bare nogle rigtig, rigtig gode mennesker til at tage sig af mig og lære mig nogle ting, som var rigtig sunde. Og det gjorde jo så også, at jeg var klar til at tage skridtet videre op til en af de helt store klubber. Du var kompromisløs, siger du, eller også en hårdskyende spiller, så vidt jeg husker. Ja, dengang. Og det er jo så fordi, at man husker det helt tilbage, fordi som ungdomsspiller og som i starten af min karriere på seniorniveau, der skød jeg rigtig hårdt. Så blev jeg sgu lidt gammel og slatten på de sidste år, så i Odense, der var det vist mere teknik, end det var styrke, der gjorde det. Så dem, der kan huske mig, hvis der er det fra den sidste del, de kan ikke huske mig som hårdskydende. Men det kan dem, jeg kender som ungdomsspiller. Ja. Men efter Brabrand, så kom der 4 år til IKAS Sporting. Det var vel dem, der ringede til dig? Ja, det var det. På det tidspunkt, der var det jo, altså, der var der jo en krig fra klubbernes side, fordi damehåndbolden var på noget af sit højeste. Og der var jo krig om at få de gode spillere, og man gerne tage dem som unge spillere, fordi så er de ikke nær så dyre. Så jeg kom til IKAS Sporting, efter at have overvejet nogle forskellige muligheder for nogle af de rigtig store klubber i Danmark. Og det er jo fedt som ung spiller at føle sig sådan lidt fedteret og sådan lidt ønsket. Og så kom jeg til IKAS Sporting, og så kom jeg til at spille med Tony Kjærgaard, Christina Andersen og Kjersti Grini og Åse Eriksen, og altså det er en perlerække af verdensstjerner. Og så bliver man sådan lige pludselig tænker, okay, nu er jeg måske ikke den helt store verdensstjerne, som jeg har gået og bildet mig selv ind. Så igen lærepenge, som var rigtig gode, og jeg sad rigtig meget på bænken det første år, og jeg synes det var dybt uretfærdigt. Jeg synes min træner var et fjols ud over det sædvanlige. Og det var simpelthen så sundt, fordi jeg løb jo og trænede med alle de bedste. Og jeg blev også sat af, jeg glemmer aldrig engang, Lars Friis, han tager Henriette Mikkelsen og jeg til siden, og så siger han, nu skal vi spille den her Europacup-kamp, og det bliver bare ikke for børn, og da I to er de to yngste, så skal I ikke spille.
Og så tænkte jeg bare, det er jo verdens dårligste argument. Ja. Men du ved, det hærder bare hele vejen igennem, ja. Og det var rigtig, rigtig sundt. Så fra at gå fra at have alle de her store stjerner hængende på plakater på væggene, så løb jeg pludselig og trænede med dem til hverdag, og det var sgu surrealistisk. Ja, og også mange stjernemodstandere. Ja, ja. Altså, og det var jo, altså på det tidspunkt var det alle stjernerne jo i den danske liga, ja. Mere eller mindre. Så det var fedt. Og så var det jo, du fik et hav af medaljer med IK Sporting. Bronze og sølv, men ikke så mange guldmedaljer. Nej, dem tog vi på internationalt. Vi vandt EHF-kop, vi vandt Cupvinders Cup, og vi vandt pokalen. Men det der danske mesterskab, det kigger jeg stadigvæk langt efter. Og det gør jeg stadigvæk, da jeg ærger mig over. Jeg vil sige, at vi havde en sæson, hvor vi var fuldstændig suveræne hele vejen hjem. Og så en af grundene selvfølgelig, det Kjersti Grine springer korsbåndet, da vi skal spille inden slutspil. Og vi taber til Viborg. Jeg har aldrig været så skuffet. Altså, jeg har aldrig nogensinde været så skuffet over at tabe et mesterskab, som jeg var der, fordi jeg synes, vi var berettiget til det. Det er måske den eneste sæson, hvor jeg synes, at der skulle vi have taget det. Og der var det vores guldmedalje. Og så stod vi med en sølvmedalje, som det klinger sgu lidt hult, ikke? I den periode, så blev der så udtaget til det rigtige landshold, seniorlandshold, A-landsholdet. Det må have været et stort øjeblik for dig. Det var det. Og der, en gang imellem, så glemmer man lidt, og det tror jeg egentlig også, jeg gjorde i situationen. Fordi i dag sidder jeg og siger, at det var et kæmpe øjeblik. Men for mig var det mere sådan en, fordi jeg havde været en fast del af Y-landsholdet, jeg var fast en del af ungdomslandsholdet, som det hed dengang, U20 og U18. Så for mig var det nærmest en selvfølge, at selvfølgelig var det mit næste step, også fordi jeg havde kun én ting i hovedet, det var, at jeg ville være verdens bedste. Så for mig var det en selvfølge, at på et eller andet måde komme med på det her A-landshold. Og da jeg kom det, var det jo selvfølgelig stort, men jeg, altså, i det øjeblik, jeg kom med, så tænkte jeg, så skal jeg også med til næste slutrunde, og jeg skal også med til. Og der glemte jeg måske lidt at nyde det her med at bare være i det. Ja. Men selvfølgelig den første gang, du står nok mest, og jeg kan ikke huske kampen overhovedet, jeg kan ikke engang huske, hvem vi spillede mod, men jeg kan huske den første nationalmelodi, som Alan spiller. Altså det er stort. Der er noget, altså det, der er noget magisk over det her i at stå derinde og vide, at nu er man altså Alan som spiller. Ja. Men det ændrer ikke på, at jeg hele tiden har bare tænkt videre, i stedet for måske lige at træde et skridt tilbage og nyde det moment, man var i. Så det er måske en af de ting, jeg kunne fortryde ved det, jeg har lavet i løbet af min håndboldkarriere. Og et af højdepunkterne, det må vel være EM i 2002, I vinder guld, og det er stort set i en hjemby, Aarhus. Ja, det var kæmpestort. Og hver gang jeg skal, når nogen beder mig om at vælge, hvad det største har været, så står man altså, folk de tænker OL med det samme, og det var kæmpestort. Og det var selvfølgelig nok også det største, fordi at OL er så specielt. Men lige præcis der EM, fordi det var hjemme i Aarhus, og fordi at vi levede en relativt beskyttet tilværelse med, vi er jo så langt tilbage i tiden, at der fandtes jo ikke så meget så andet end tekst-tv, når man skulle vide, hvordan det var gået, og så kunne man ellers slå op i avisen dagen efter, og så kunne få en karakter der. Så vi havde jo ikke alle de her sociale medier. Så vi levede sådan en relativt beskyttet tilværelse på vores hotelværelse i Aarhus. Og det gjorde, vi opdagede faktisk ikke, hvor meget vi... Der var fantastisk stemning i hallen. Og jeg får stadigvæk kuldegysninger, når jeg hører den der Let's Get Ready to Rumble, fordi jeg kan huske, hvordan det var at stå nede i kælderen nede i Aarhus Stadion Hall og skulle ind. Ikke? Og da vi så finder ud af, hvor meget det har betydet for byen og for altså ude omkring i Danmark, det finder vi først ud af, da vi har vundet den her finale og er på vej hjem til Aarhus Hotel, der kan vi se, der kører forbi sådan en boligblok, og der kan vi se, at alle fjernsyn de er tændt. Og der hænger danske flag og alle mulige ting, og der går det op for os. Plus at vi skal ind på rådhuset og have en lille gave og sådan noget. Og der kører vi derind, og jeg kan huske, der er fyldt med mennesker og sådan noget. Vi tænker, jeg kigger på Line Daggaard, som også er fra Aarhus, og siger, hvad foregår der i Aarhus lige i øjeblikket, siden vi ikke kom nogen steder hen? Og så kommer vi ind på rådhuset, og står der 10.000 mennesker derinde. Og vi tænker, okay, de her for vores skyld. Og det var sådan en, altså jeg får helt kuldegysninger bare af tanken nu, ikke? Den der oplevelse af, at vi havde levet vores egen lille klokke, og så går det op for os, hvor mange mennesker vi egentlig har påvirket. Og hvor mange, der har fulgt med. Det var, altså, det var helt vildt fedt. To år efter den der fantastiske triumf i Aarhus, så er der en guldmedalje. Det er OL. Det er Athen. Det var jo også en speciel oplevelse. Ja, men det var det. Og OL var sådan lidt en tredel ting for mig. Fordi en ting er OL, og en ting er at vinde guld. Men for mig havde der jo ligget en kæmpe kamp op til OL. Fordi at jeg efter EM på hjemmebane, hvor jeg spiller relativt godt, er stadigvæk anden valg efter Midt- og Vestergaard på højre bak, men spiller godt og er inde i en periode, hvor jeg spiller rigtig godt i IKAST, kommer på årets hold i ligaen og sådan nogle ting, hvilket var stort for mig. Der springer jeg korsbånden faktisk ind i Aarhus også, i en Champions League semifinale. Og da jeg springer det korsbånd, der kan jeg huske, at jeg kommer ud bagved, og så kommer min mor, som egentlig ikke er sådan en, der er særlig rørstrømsk eller noget som helst, så kommer hun ud til mig. Og det første, jeg tænker, da hun har tårer i øjnene, så kigger jeg på hende og siger, bare roligt, jeg skal nok nå det OL.
altså, og der blev det bare min kamp, at jeg skulle nå det her OL. Det gjorde så, at jeg måske forcerede den her genoptræning alt for meget. Men da jeg så blev udtaget til OL, var det jo altså, måske det største mål, jeg har opnået i min håndboldkarriere. Fordi at kampen om at komme til var så benhård på grund af det her, den her korsbåndsskade. Så for mig var det stort bare at komme med til OL. Der har du allerede vundet. Ja, lige præcis. Jeg brokker mig ikke over, at vi tog guldmedaljen med hjem, for det i sig selv var også en kæmpe stor oplevelse. Og kampen, altså den her sindssyge finale med ekstra forlænget spilletid, ekstra forlænget og straffekast, og altså, det var så surrealistisk, så det kan, altså, det i sig selv er jo en time lang fortælling. Men OL er jo stort. Det her med at være i en by, hvor der kun handler om atleter, og du går fra altså, en lille kinesisk gymnast, der ligner en på 12, til en kuglestøder på 120 kilo, eller en kinesisk basketballspiller. Altså, der er så stor diversitet i sport, at det er helt fantastisk. Så OL i sig selv var jo fedt. Så der har været, jeg er fyldt op på oplevelseskontoen på rigtig, rigtig mange parametre. Ja. Det blev 54 landskampe. Hvorfor blev det ikke den 55. 20. Var det på grund af skader eller andre ting? Der var rigtig, altså ret beset, så har jeg jo spillet på landshold i 7-8 år, og 54 landskampe lyder ikke meget. Men faktum er også, at i den periode, der er jeg jo blevet opereret 8 gange i knæene. Bare i den periode. 11 gange i alt nu her, når jeg sidder og er færdig. Så min håndboldkarriere har været sindssygt mange gode oplevelser. Det er dem, jeg vælger at fokusere på, men det har været hård kamp, og det har været rigtig mange nedture og rigtig mange latterlige timer i genoptræningslokaler og uden for håndboldbanen. Alt for mange uden for håndboldbanen. Fordi hver gang jeg er kommet lidt tilbage, så er jeg blevet skudt tilbage igen med en skade og skobreres. Så jeg har faktisk kun spillet de to slutrunder, på trods af at jeg har været en del af det danske landshold i en 7-8 år. Og på et tidspunkt så sagde kroppen bare stop. Eller nogen fortalte mig, at mit hoved burde fortælle, at jeg skulle sige stop. Ja. Vi vender tilbage til Liga håndbold. Efter IK Sporting, der kom du til Aalborg. Sådan en lille kort. De fleste trænere, de bliver fyret. Det er sjældent, spillere bliver fyret. Du bliver fyret i Aalborg. Hvorfor? Ja. Jamen det gjorde jeg, fordi at min daværende træner på det tidspunkt ikke synes han skulle bruge mig mere. Og så valgte Aalborg DH på deres måde. Jeg tog til Aalborg, fordi det lignede et kæmpestort eventyr. Altså, de gik all in. Altså, de professionelle tilstanden, gode lønninger, alt var, som det skulle være deroppe. Fuld smadret, rigtig mange store stjerner blev hentet til. Og jeg mødte op i klubben, og allerede der havde jeg problemer med knæet, så jeg fik jo ikke særlig meget spilletid og genoptræning. Og forserer også et par gange og bliver skadet igen. Og der finder min daværende træner ud af, at han kan ikke bruge mig til noget. Og så forsøger de egentlig bare at værfe mig ud, og det gør de så, ender de med at fyre mig, fordi at jeg vælger at optræde som ekspert på TV2, og det på trods af, at jeg er deltidsansat. Og det gør så, at jeg er færdig i Aalborg og anlægger en voldgiftssag, så jeg var igennem en voldgiftssag med dem, som jeg ender med at vinde på alle parametre, heldigvis. Mest af alt nok, en ting var økonomien i det, men for mig var det rigtig vigtigt at vise, at jeg ikke havde gjort noget forkert i situationen. At det egentlig bare var dårlig kemi, som resulterede i det, og det gjorde så, at jeg endte på Fyn. Og det var Arne Buch, der hentede dig til GOG i 2005. Sådan overordnet, hvordan var de år? Jamen, det var fantastisk. Det var egentlig Jan Pytlik, som ringede og sagde, om ikke jeg kunne tænke mig at være med i den der del, som skulle til at startes op på. Man satte sig stort fra 2006 og frem efter. Om ikke det kunne være noget for mig at komme ned og være en del af, og det ville jeg rigtig, rigtig gerne. Så jeg har været, altså, mange siger, at det var hårdt i Aalborg, den oplevelse. Jeg vil ikke være det foruden, fordi det gjorde, at jeg endte, hvor jeg gjorde, og jeg er sindssygt glad for at være på Fyn, og for at være ind med det her meget, meget store gule hjerte, ja. som man får, når man først er blevet indlemmet i familien hernede. Men var det ikke et trist hjerte, du gik med, da dameholdet skulle lukke i 2009? Jo, det er jo altid trist, når noget lukker. Og også fordi der er en masse skæbner, som er involveret i det, og som har arbejdet benhårdt for. De fleste spillere ender jo med at finde nye græsgang, men man efterlader jo altid en eller anden form for hul. Men på det tidspunkt var det nødvendigt onde, og det var et forsøg på at redde stumperne, inden det gik helt galt. Det lykkedes så ikke, og herreholdet røg jo så året efter, hvor man gik konkurs. Og heldigvis har man været i stand til at starte noget nyt op på herresiden. Og så stopper du din aktive håndboldkarriere, men det bliver i HC Odense, som det hed dengang. Ja, altså jeg stoppede jo, da GOG overdrog licensen til Odense. Der startede jeg med at spille håndbold. Spillede lidt hyggehåndbold, og så fik jeg vores første barn. Og så spillede jeg lidt mere hyggehåndbold, og det gik meget godt, og det var egentlig, ja, jeg følte egentlig godt, at jeg kunne bruge nogle udfordringer. Da Odense så ringede jeg og spurgte, om jeg ville træne lidt med dem, fordi jeg godt kunne bruge lidt ekstra hen, og så sagde jeg ja, og det gik meget godt, og så
tilbød de mig en kontrakt, og tænkte, ved du hvad, jeg skal måske gerne vise de der unge, at jeg kan sgu sagtens være med. Ja. Og der vil jeg sige, altså det jeg ikke havde i benene, det havde jeg oppe i hovedet i stedet for, fordi at jeg var hverken lige så hurtig eller lige så stærk som dem. Men jeg tænkte håndbold på en anden måde, og jeg fik en anden indgangsvinkel efter, at jeg havde fået barn. Og så spillede jeg et par sæsoner, og sluttede desværre af med en skulderskade, som gjorde, at jeg egentlig sluttede af den sidste halve sæson med at være assistenttræner for blandt andet Thomas Ørneborg, og også for Jakob Larsen i den periode, han var inde over det. Så jeg vil sige, det var fedt at prøve igen, og jeg vil også sige, den anden sidste sæson, jeg spillede i Odense, var jo fed, fordi jeg lige pludselig begyndte at score mange mål igen, og jeg fik overskudt straf, og der skulle ikke mange noget. Men det sled hårdt på kroppen, og jeg var træt. Men jeg nød, altså jeg tror aldrig, jeg har nydt så meget at spille håndbold, som jeg gjorde, selvom vi lå nede i bunden. Nej. Men fordi jeg har fået et helt andet perspektiv på det at være håndboldspiller, fordi jeg havde været ude af gamet, og det var virkelig, virkelig sundt for mig. Så selvom jeg havde ondt de fleste gange, jeg tog til træning, så nød jeg det, jeg ville have sat mig for. Hver gang jeg træder ind på den bane, så skulle du nyde det. Og det gjorde jeg rigtig, rigtig meget. Så. Og så har du arbejdet i administration i GOG, og det gør du den dag i dag. Hvilke funktioner har du haft der? Jamen, det har været lidt forskelligt. Da jeg stoppede i Odense i 2013, der var jeg så heldig, at Kasper Jørgensen ringede ud for GOG og spurgte, om ikke jeg kunne tænke mig at være en del af det team, de havde derude. Og det sagde jeg ja til med det samme. For det første havde jeg været glad for min tid i GOG, og for det andet så det Kasper han kunne tilbyde mig lød helt spændende. Han spillede jo stadig på det tidspunkt, så han manglede en til ligesom at tage sig af sponsorerne, når han ikke kunne være der op til kampen, fordi han løber og svedte ind på banen. Ja. Så de første par år, der var jeg fuldtidsansat derude. Og så gik det meget med sponsorpleje og med noget grafisk arbejde og helt almindeligt arbejde på kontoret, fordi der er jo, altså, vi er jo sådan indrettet i sådan en lille forening, som vi er. Jeg ved godt, det er en forretning også, men prøv efter, skal der sættes frimærker på, så hjælper vi alle sammen med det, hvis der er behov for det. Så man hjælper, skal der sættes papskilte op, så gør vi også det. Så på den måde er der kasketterne jo selvfølgelig delt ud, men når der nogen, der har brug for hjælp, så hjælper man ligegyldigt, hvad sådan en funktion man har inde i administrationen. Men når vi kommer til jeres kampe, vi presser folk, vi fornemmer, at der er et rigtig godt sammenhold i klubben, og I har det godt med hinanden. Ja, men det har vi også, og jeg var sindssygt glad, fordi jeg gjorde så det, at efter jeg havde været, jeg tror, 4 år på kontoret i GOG, så fik jeg den mulighed for TV2, om at blive fuldtidsansat. Og jeg tænkte, det kan jeg ikke sige nej til, fordi det ville være så spændende kun at dedikere det til det. Og det ville give mig nogle andre muligheder i mit privatliv. Min mand arbejder i Aalborg, og det vil sige, at hverdagen, den har jeg, sådan styrer jeg med hård hånd. Så det gav mig noget luft på nogle andre måder, og derfor tænkte jeg, det må jeg sige ja til. Så jeg har haft 2 år, hvor jeg har været væk fra GOG, og da jeg så pludselig ikke kunne få den her forlængelse af en fuldtidsaftale ved TV2, så tænkte jeg, okay, hvad skal jeg gøre for at komme tilbage til GOG? Fordi jeg egentlig jo havde sagt et arbejde op, som jeg virkelig, virkelig holdt meget af. Så jeg tog fat i Kasper og sagde, hvis nu, at du har nogle timer til overs, du lige mangler, kan du så ikke? Og så gik det ikke særlig længere, så ringede han og sagde, hvad skal vi ikke tage og sætte, nu drikker hverken Kasper eller jeg kaffe, men skal vi ikke lige tage en snak om det? Og så kom jeg heldigvis tilbage, og jeg prøvede, at det var ligesom at træde ind i sådan en ekstra familie. Det er mange af de samme mennesker, og det er, der er en rigtig, rigtig god stemning, og vi er gode til at hjælpe hinanden, og vi er også gode til at tage lidt pis på hinanden, når der er brug for det. Du har spillet dengang med en lukket damehold, og nu har klubben succes forholdsvis kort tid efter. Er du overrasket over, efter man var helt nede for nogle år tilbage, nu er tilbage i toppen af dansk herrehåndbold? Nej, jeg er ikke overrasket, men jeg er dybt imponeret, fordi de mennesker, som gik ind i 2010 og sagde, nu rejser vi det her igen, de har arbejdet så benhårdt, at alle udefra burde hver eneste gang, de så dem, klappe dem på skulderen. Og så ved jeg godt, at de også høster frugterne nu, men der er bare nogen, der har lagt så mange timer ude i den klub, at det skal vi huske at honorere. Og vi skal lade med at tage det for givet, fordi de mennesker, som har brugt så mange timer, det er jo selvfølgelig, at nogen der har fået løn. Jeg er fuldstændig med på, at Kasper Jørgensen han får løn derude, fordi han er direktør. Men jeg er ret overbevist om, hvis man gør det op i timer, så mangler der lidt på kontoen. Altså, ja. Fordi der er lagt så meget hjerteblod i de projekter derude. Og det er der ikke, nu nævner jeg Kasper, men der sidder jo et hav af mennesker, der er det korps af frivillige, der er derude. Det er jo mennesker, som brænder for den klub. Så jeg er ikke overrasket over det, men jeg er dybt imponeret over, at man har kunnet rejse det med den fart, man har, og så egentlig en ting at rejse det, og så få noget, og så top, men at kunne holde den top, det har jeg været imponeret over. Så er der også mange, der kender dig som håndboldekspert ved TV2. Du kom ind der i 2005. Hvordan kom du ind? Jamen, jeg kan ikke huske det helt præcis, men de ringede og spurgte, om jeg kunne tænke mig at prøve at være med omkring nogle kampe og snakke lidt om det, og det er der noget, jeg kan, så er det snak. Ja, det kan du. Både for meget og for hurtigt og alle mulige andre ting, men
Og jeg har altid noget på hjertet. Jeg har næsten altid en mening om alting. Det er ikke altid, den er lige klog, men jeg er ikke bange for at sige min mening. Og det tror jeg, man har sat pris på. Og så har jeg, tror jeg i hvert fald, en vis respekt for de ting, jeg går ind til, fordi jeg ved noget om, hvordan det har været at være i situationerne. Og så har jeg aldrig lagt skjul på, at jeg elsker mit arbejde. Så jeg var så heldig, at de holdt fast i mig. Og så har jeg egentlig fået mere og mere. Så siden 2005 frem til 2009, der var jeg jo, sad jeg inde i studiet, inde i Odense, og kommenterede på landskampene, eller på slutrunderne. Og fra 10 og frem efter har jeg været en fast del af det korps, der blev sendt ud, altså på den her, det, vi kalder udredaktion på damekampene på landsholdet. Og det har været, jamen, det er en gave, og jeg vil ønske, alle mennesker, der er interesseret sig for håndbold, fik lov til at prøve det. Det er benhårdt arbejde, men det er jo, altså for mig har det været et drømmejob at få tilbudt i sin tid, og jeg har været sindssygt glad for det indtil nu. Så det er fedt at få lov til at nørde videre med noget, man har brændt for hele sit liv. Ja, for en 3-4 måneder siden, der var du blandt andet til VM i kvindehåndbold i Japan. Det kræver en enorm forberedelse, og når man først er i gang med slutrunden, så er det arbejde næsten 20 timer i døgnet, vel? Ja, det er det. Og det, altså, jeg kan godt lide at arbejde. Så jeg er jo typen, hvis jeg skal være på arbejde, så skal være noget at lave, og så elsker jeg det. Så er det fuldstændig ligegyldigt, hvor mange timer det er. Men er noget, jeg gider, så sidder jeg glo i den væg. Jeg gider ikke at komme ud og være til ingen nytte. Så jeg elsker jo det der med, at vi er på. Altså, fordi en ting er den tid, man ser os på skærmen, men der ligger jo ekstremt meget arbejde, og så ligger der også ekstremt meget logistik i det. Der er meget, man sover måske ikke altid lige så godt, og man flytter så meget fra A til B. Der er meget rejsetid, der er meget transporttid, der er meget forberedelsestid, der er møder, der er ventetid, alle de her ting. Og så er der ekstremt meget tid ude i en hal, så man er lidt groggy, når man kommer hjem på hotelværelset. Men det er jo arbejde, og det er fedt, så det gør ikke noget. Og så i og med, at vi har det godt, når vi er afsted, så det letter jo også tingene, selvom der er meget arbejde. Du gør det godt som håndboldekspert, men hvordan forbereder du dig? Jamen, det gør jeg ved at holde mig orienteret. Altså, og det er også det er også derfor, det er svært at sætte timer på, fordi at man jo er håndboldnørd 24-7. Altså, jeg er meget på sociale medier, og det er kun fordi, jeg følger med i, hvad der sker. Jeg er ikke god til alt muligt andet at følge med i det, men jeg er rigtig god til at følge med i, hvad der foregår i håndbold. Så jeg læser nærmest alt, hvad der bliver smidt op af alle. Jeg følger også med i de forskellige tråde, fordi der kan også være nogen, der ved noget, som vi ikke ved inde i vores lille verden, men som ved det fra anden og tredje og sådan noget. Så jeg følger med i alle mulige mærkelige ting, og jeg læser også alle de helt håbløse kommentarer, men jeg læser også de gode. Ja. Tager det hele med, så sorterer jeg selv i det. Så der er rigtig meget forberedelse. Og det der, det vil jeg højst sandsynligt også gøre, selvom jeg ikke skulle på arbejde. Og selvom jeg ikke havde et arbejde på TV2, der krævede, at jeg var opdateret, så ville jeg også følge med. Og det er jo derfor, det er svært at skelne mellem, hvad der er arbejde og hvad der er hobby. Men der ligger mange timers forberedelse, og så ligger der måske på sådan en ligakamp 10 timers arbejde og noget forberedelse, inden man har forladt hjemmet, og inden man kommer hjem klokken meget, meget sent om aftenen. Ja. Din bror blev udnævnt som landstræner for kvindelandsholdet, udover at han skal træne Team Esbjerg har fortsat. Det får lidt betydning for dig. Hvad siger du til brormanden, han er blevet landstræner? Jamen, den er jo todelt, og der vil jeg sige, at 90% af den todeling, den er pavestolt. Jeg er pavestolt over min storebror som landstræner. Jeg synes, hvis jeg skal forsøge at tage håndboldekspertkasketten på, så synes jeg, det er det rigtige valg. Men i og med, at jeg jo ikke skal have en holdning til det i det officielle rum, eller offentlige rum, så vil jeg bare sige, at jeg er stolt. Altså, jeg er rasende stolt af ham, og jeg synes, han er dygtig. Og jeg synes, han har været dygtig i Esbjerg. Han kommer til at møde masser af udfordringer, men det ændrer ikke på, og jeg vil gerne sige, jeg er stolt af min storebror ligegyldigt hvad. Jeg var stolt af det arbejde, han lavede i Esbjerg. Jeg er stolt af de fantastiske børn, ham og hans kone har fået. Så længere er den jo ikke. Men for mig er han bare min storebror. Det vil han altid være. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at følge ham som kvindelandstræner. Og så må vi se, om det bliver 1 år eller 20 år, det kommer til at forløbe henover. Ja. Trine, vi har 1 minut tilbage. Som håndboldekspert, så skal jeg selvfølgelig stille dig et spørgsmål. Her var vi i starten af april måned. Hvem blev dansk mester hos herrene? Og hos kvinderne? Det er jo et rigtig journalistisk spørgsmål. Ja, det er sådan et dejligt spørgsmål. Og der vil jeg sige, det er jo lidt ligesom at stikke fingeren i luften og finde ud af, hvilken vej vinden blæser. Fordi at, for det første sidder vi lige nu her, mens vi optager, og ved ikke, hvordan slutspillet bliver afviklet på grund af alt det her coronavirus. Og for det andet, så er det jo det her med formkurve. Altså, hvis jeg skulle kigge på det lige nu og her, så er GOG jo mega formstærke på lige pt. Men hvor de er henne, når vi rammer DM-finalerne, om de overhovedet er en del, det ved jeg ikke. Men jeg håber selvfølgelig mega meget på, at de gule tager den på herresiden. Aalborg ligner jo de klare favoritter, og Esbjerg ligner de klare favoritter på damesiden. Men til gengæld vil jeg sige, at på damesiden synes jeg faktisk, at der er flere og flere, der bejler til det.
Så jeg laver det helt klassiske politikersvar og siger, det er der bare rigtig mange, der kan gå hen og blive. Ja. Trine, det var hyggeligt at have dig i studiet og fortælle om dit håndboldliv. Tak fordi du kiggede indenfor. Det var lidt.